Hos slagter Marius Hansen kan du leje en grillvogn til dine fester og arrangementer. Vi giver gode råd om, hvilke retter I kan lave, og vi beregner de rigtige mængder til jer. Alt tilberedes i sidste øjeblik her hos os i Ladelund, så maden og alt andet tilbehør er helt frisk, når det ankommer hos jer. Vi kører ud i vores moderne biler i det sydlige Danmark og Slesvig-Holsten. Vi lægger altid tidsplanen, så vi ankommer hos jer i god tid før arrangementet. Når først vi er der, kræver det ikke mange forberedelser at placere grillvognen der, hvor I ønsker det, forudsat at det er teknisk muligt. Det tager normalt højst en halv time, hvor vi får det hele på plads og sluttet til. Mens I laver de sidste forberedelser til arrangementet, klargør vores medarbejdere vognen, maden, serveringsområdet og det medbragte service. Så kan festen gå i gang. Efter arrangementet tager vi os naturligvis også af det snavsede service og affaldet, og vi sørger for nedlukning af vognen. Vi laver gerne et uforpligtende tilbud specielt til jeres arrangement.